Please! Det kommer til at gå så godt, det her. Ja, så har vi så fået... vi er danskere. Okay, så har vi så fået hældt det her ned, og han skal lige varm med hende her i. Lad være! Vi har så meget vand i. Nej, det gør jeg ikke. Okay, nu lidt mere. Kan nu puttet 5 deciliter mandel i. Det ligner. Altså, hvis vi alle sammen lige prøver at rykke os. Nu er det jo bare mandel i hals. Nej, det er jeg. Jeg vil sige, nej, Johan, du skal ikke mere i. Nej, jeg står bare og hakker. Hvad? Har du så mange i? Det er jo bare mandel. Nej. Kan vi ikke lige tage nogen op? Og så hælder vi lidt mere af det andet i. Ja, fordi vi skal jo også have meget. Så bliver også lidt mere af det her i. Sådan er det i et køkken, hvis Det er man jo får bare mandler, det her, mand. Det er jo bare mandler. Åh, for helvede. en varm. Det er bare, vi skal nok lade være med at tænde på komfuret, imens det står rønnet i det. For helvede. Så dum. Kom så. Hvem skal have det her? Hvad med at rønne bunden af det der? Ja, den begynder at blive varm. Jeg får sådan Prøv lige lidt ned. brandmærke på mine fingre. Vi kan starte lige om. Ja, så er det begyndt at blive lidt mere til grød. Sådan der, AK. Jeg håber, du bliver tilfreds. Nu er det så blevet lidt mere grød. Det er blevet til sådan lidt krødagtigt, men altså, jeg fatter ikke, hvordan i alverden de har kunnet lave det i middelalderen også. Ja, okay, men nu vender vi så tilbage, mens vi vender tilbage, når vi ikke skal over og spise det. 3. Ja, sådan der, nu skal vi spise det. 2. 3, 1. Vi tager film 3. 3, 2, 1, nu. Ha, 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 ha. Smager det godt, mor? Det smager faktisk godt. Ja, men jeg synes, det skulle have kogt lidt længere, så synes jeg, det er lidt tørt. Smager det lidt risengrød? Det smager godt. Jeg vil gerne med. Jeg har ikke smagt det endnu. Okay, klar? Det smager risengrød. Jeg synes, det er faktisk godt. Det Ja, men det smager også rigtig godt. smager faktisk rigtig godt, synes jeg. Jeg tror, jeg skal have hele krøllen med hjem. Man kan spise det til natmad og til morgenmad. Eller, Altså, det er fint nok. det smager da udmærket. Ja, Ja. med mælk til, ja. Med mælk til. Altså, æblen smager godt. Og der var en lille kanelstreng, den skulle jeg nok ikke stå på. Nej, for helvede. Nok har du mærke. Må lige være Og der med. var sommer 2. Ej. Jeg må købe med det her. Det må jo være juleaften, ja. Ved du hvad? Det er sundt. Ja, det kommer til at smage så godt. Drenge! Ja. Lille! Tak, AK. Du er den bedste lærer. Altså, vi når sådan noget der grød. Jeg ved ikke, hvad noget. Normalt 5 minutter, hvis man laver havregrød og sådan.